Jeg startede fordi, at jeg gennem hele mit liv har spillet fodbold, men da jeg gik ud af gymnasiet, så stoppede jeg med det. Det kunne jeg så lige pludselig se på min vægt, i og med at jeg ikke dyrkede noget sport mere. Lige pludselig havde jeg taget 10-15 kilo på. Vi formåede på 4 måneder med 2-3 træninger om ugen og en god kostplan, og så formåede jeg at tabe mig 15 kilo. Men jeg synes faktisk, vi fik gjort det på en rigtig god måde, så jeg synes faktisk ikke, det var så hårdt, som jeg regner med. Jeg vil sige, det gik i hvert fald meget hurtigere også, end jeg regner med, så det var ligesom fedt. Man kunne ligesom holde sig motiveret, når der konstant kom resultater.